Saka. Frisk bakker lige op og rydde på ryggen her. Som så mange andre spillere kan, det er selvfølgelig, fordi han både er udtaget til A-landshold og så også til U21. Rydder går til den. Frimann får ret. Smarkes. Perfekt gennem her. Flot mål, der bringer smil frem på læberne her på Trafford Park. Brist ind ad side. Mest brist, vil jeg dog sige. Stor fart. Wieland. Ja. Lidt sent reagerende, synes jeg. Mange af de bare lige for kvalitet også på indlæggene. Og så ser vi igen, han har godt blik, Wessels, i dag for at få bolden ud på højkant. Rasmus Falk. Og Falk tøver lidt. Jeg synes, han skal gå til den med det samme. Falk prikker den. Utaka. Med tøvende FCK-forsvar igen. Højfeldt bliver tørret igen. Og der skal man jo... skal han ikke satse der? Jeg vil rigtig gerne have den derinde, det kan jeg sige der. Prøv at se, han ligger lige inde bagved her. Og jeg er også så meget bagefter. Lad os kæmpe. Det er godt spark. Lige smyger sig op af den ene stolpe her. Jeg er nødt til lige at trække den lidt tilbage her. Utaka løft. Det er godt spillet. Hans-Henrik Andreasen. Med fodsålen her. Andreas Jørgensen, jeg er ikke helt sikker på, at han er klar over, hvor fri han egentlig er her, for det er da helt umuligt, det han laver. Det er han bestemt ikke. Så Falk lægger den i her, Andreas Jørgensen. 2-0! Super detalje, godt spillet af den helt unge Falk, ikke, som jeg synes virkelig har haft en nøglerolle her i dag, både med sin indsats og med sit spil rundt på banen. Slår sig her. Men det der lige fortanket godt og grundigt. Ja, til fare det. Prøv at se der. Ja. Løftede ben af det hele, uhattet. Jeg skal selvfølgelig et kort op along. Østergan appellerer forhånd på bold her. Får ikke noget fra dommeren. Og i stedet Trevred. En 3-mod-3 situation. Og Toft selvfølgelig er med, hvor Utaka ligger der. Utaka. Og heldigt. Vi har lige taklet nærmest inden her. Og 3-0 til OB Midtjylland. Her også udmærket spillet bredt. Op og udfordre, op og true. Og så selvfølgelig lidt held med i spillet, men egentlig ganske glimrende.